Hansa Kuda. Ja! Det betyder en masse fællesskab, og det betyder, at man kan få lov til at dyrke det, man egentlig holder super meget af, selvom at man har en udfordring. To keeper! Hvordan går det, Henrik? Skub væk, skub væk! Det giver jo et break i hverdagen, ikke? Hvor man glemmer sine problemer og bare hygger med noget bold og nogle gode kammerater og sådan noget.